Lige her for enden af Åboulevarden, der er vi hos ejendomsselskabet Olav Linde ved at bygge Danmarks højeste kontorhus. Vi har en vision og en ambition om, at vi skal skabe et levende byrum, hvor der er direkte forbindelse til midtbyen. Det skal være et sted, hvor vi alle har lyst til at være, både det offentlige publikum, men også dem, der skal være i huset og arbejde. I 2027 der rykker vi ind i vores nye kontorlokaler her på toppen af Mindet. Vi får nogle store, flotte mødelokaler med en fantastisk udsigt over byen og bugten. Vi får nogle fleksible arbejdspladser, og vi får nogle adgangsforhold, som er super til vores medarbejdere og til vores kunder og samarbejdspartnere. Selv med den her centrale beliggenhed, der har vi en rigtig god infrastruktur. Alt, hvad der kommer udefra, går lige herned til. Uanset om du kommer i bil, med færge, tog eller på cykel. Derudover så er vi også ved at lave vores eget P-hus, hvor du har mulighed for at parkere lige ved siden af. Det, der er helt unikt heroppe, det er, at du har en 360 graders udsigt, uanset hvor du befinder dig på planen. Det er fleksible forhold, uanset om du har lyst til at få enkeltmandskontor eller storrumskontor. Vi kommer til at have eksklusive trægulve, lydabsorberende loft, glasvægge, som sikrer det her super flotte lysindfald. I husets 3 nederste etager, der vil du komme til at opleve et aktivt butiksliv, fitness og en helt fantastisk taghave, hvor du har en restaurant og en café for offentligheden, men også for de, der arbejder i huset. Vi har gennem noget tid ledt efter et passende kontor til DLA Piper. Vi har lagt vægt på beliggenheden, vi har lagt vægt på, at vi får nogle gode rammer for vores medarbejdere, plads til vækst og en central beliggenhed. Det synes vi får med Mindet. Det er jo en del af et stærkt og anerkendt kontorhus. Tag plads på toppen af Aarhus. Vi ses i Mindet.